det vand? Ja. It's coming in here, baby. Kommer den? Noget med noget varm luft, noget kold luft. Du er sådan jordbasiner tilbage, hvis det er. Hvor kommer den hen? Ej, prøv at se op på oven, der kan du se den drejer rundt med der. Men far, hvad hvis den kommer herover, så kurer den op? Ej, der er altså både ude i vandet. Det er godt, at vi kan sejle ind. Er det så ikke havl, det der måske? Det må gå måske. Det er havl, så det er noget. Au, det er store havl. Prøv lige at de havl er store, du. Det er der, det uvejr. Ej, det er snibbolde. Prøv lige at vise faren, vise faren. Må jeg se? I formiddag så badede vi, det er helt vildt det her. Ej, mor, jeg er bange for, den der rører ind på land. Gør den ikke, det kan ikke lide at være. Der var en. Jeg tror, den går i stykker lige om lidt. Den er meget mindre nu, ikke? Må jeg gerne spise den? Vi ser, den er meget mindre nu. Far, hvorfor rører vand ud i luften? Hallo? Ja, det ved jeg. Fyr man det op, der... Ja, det er helt vildt. Far, den der er lavet af vand. Ja. Hvor er det sygt? Det er også lavet af luft. Ej, den går den væk. Ej, den drejer meget langsomt nu, den går snart væk. Så er væk nu. Det bliver tyndere og tyndere, kan du se det? Der er flere, der står med kamera. Prøv at se hende på siden. Jeg var fej. Det bliver angst. Jamen, det gør det nogle gange. Det er ligesom i et andet film, hvor de peger op i luften, hvor der ikke er noget. Nu ødelægger den. Nu er den færdig. Hvordan kan den blive lavet af vand? Ja, det er noget med varme.